Risen klar? Jeg er klar. Godt. Risen, nu igennem preseason, hvis du skal kigge tilbage på preseason og de træningskampe, der er spillet, hvordan synes du så, det er gået for dig personligt? Jeg synes, det er gået meget godt. Jeg har arbejdet meget i ferien og holdt mig i gang rimelig hurtigt. Jeg tror lige, jeg holdt 2-3 dages fri efter mesterskabet, og så kørte jeg egentlig bare på for at fortælle mig selv, at jeg skulle komme tilbage i rigtig gode former og vise mig frem på den bedst mulige måde selvfølgelig. Og det synes jeg, jeg har gjort, så jeg har en rigtig god fornemmelse, inden vi starter her på søndag. Ja, fordi du har jo startet og spillet mange minutter i de her træningskampe. Er det også sådan, som spiller, man tager det som en indikation på, at det ser godt ud? Ja, det er klart. De første 2-3 kampe er altid lige sådan rimelig lige fordelt, men man kan altid godt lige fornemme lidt, hvem der bliver brugt mest tid på, eller hvem der ikke gør, eller de taktiske ting, hvem der får nogle ting at vide af de ting. Og det har set fint ud med mig, og jeg føler, at det går den rigtige vej, og det ligner, at jeg selvfølgelig, eller ikke selvfølgelig, at det ligner, at jeg kan komme til at spille meget mere, end hvad jeg gjorde sidste sæson. Ja, og hvad betyder det for dig? Det betyder selvfølgelig rigtig meget. Det var selvfølgelig en svær sæson for mig sidste år, og det skal der laves om på. Og jeg vil bare gerne ud og spille fodbold og spille for Brøndby, så det håber jeg på og tror på, at sker den. Så du har ligesom visket tavlen ren, og så udnyttet det, eller hvad, her i preseason? Ja, 100%, det har jeg. Ny sæson, ny start og nye chancer for mig, så det har jeg. I har sagt farvel til nogle spillere, også på midtbanen, Jobbe og Lasse Wien. Føler du dig klar til at gå ind og prøve at udfylde nogle af de huller, de har efterladt? Ja, men jeg føler ikke, at jeg skal udfylde nogle huller, fordi jeg har altid været klar og har vist, hvad jeg kan. Så det er ikke, fordi jeg skal ud og gøre noget anderledes eller fylde nogle rum ud for nogle andre spillere, hvis du spørger mig. Jeg skal bare ud og gøre det, jeg er god til, og spille med deres spillere, så kæmpe for holdet og for klubben, og så forhåbentlig kommer det hele af sig selv, og være optimistisk og arbejde hårdt. Så håber jeg på, at det hele det flasker sig og ender godt selvfølgelig. Hvordan har feedbacken fra trænerteamet været her i preseason i forhold til dig? Det har været fint, synes jeg. Jeg har skulle tilpasse mig nogle ting i forhold til spillestil, som jeg måske ikke fik gjort så meget sidste år. Det er jo meget krævende spillestil, vi har med presspil og kontra og stå godt defensivt, og så jeg kører omstillinger, og det har jeg ikke altid været vant til i mit spil, hvor jeg har haft en lidt mere fri rolle. Og det har jeg tilpasset mig rigtig godt og haft meget fokus på, og det har jeg så også fået ros for, så det er dejligt. Ja, fordi det er jo hvis vi så dig i Lyngby, blandt andet, der lå du til med udgangspunkt på en kant, og så med en, som du siger, en fri rolle. Mm. Her ligger du som 8'er, 10'er, 8'er på midtbanen. Så hvad er det for nogle ting, du skal ind og bidrage med i den rolle? Først og fremmest har der været meget fokus på, at jeg skulle blive bedre i defensivt, stå rigtigt på banen, og så derfra kunne presse op og være aggressivt i presset. Fordi det har jeg ikke tidligere været min opgave. Jeg har fokus på noget andet, og det er egentlig det, jeg er gået ind i preseason med at tænke på, at nu skal jeg selvfølgelig arbejde mere for holdet, stå rigtigt på banen og være med i presset og erobre nogle bolde. Og så selvfølgelig min offensive kvalitet, og det skal selvfølgelig også stadig være til stede og gøre det, jeg er god til på den sidste tredjedel. Så det skal finde en kombination af det, en god blanding. Så trænerteamet prøver ikke sådan at erstatte Jobbe for eksempel en til en, men mere sådan at få bragt nogle andre kompetencer i spil, som måske kan rumme det, eller hvad? Ja, det kan man vist godt sige. Vi kører meget på vores spillestil, at den skal vi følge, og så kan folk jo selvfølgelig noget forskelligt. Så det er jo klart, det er svært at erstatte Jobbe. Han kan jo nogle ting, og jeg kan jo selvfølgelig noget andet, og så har vi også nogle andre midtbanespillere, som selvfølgelig kan bidrage med nogle andre ting, så det er altid svært at erstatte en spiller en til en. Men vi skal bidrage med det, vi kan, og også spiller med de forskellige kvaliteter, vi har, og så selvfølgelig hjælpe holdet på den måde. Men det er jo ikke fordi, at CV han har været ude og store shoppe, selvom der er blevet sagt farvel til nogle spillere fra startelveren. Det kan jo godt være, der kommer noget ind, men det ser jo i hvert fald ikke ud til, at der skal ud og hentes et helt nyt hold. Så hvad betyder det også for jer, der er der i forvejen, at der ligesom er den der tro på, at så kan de næste bare træde frem? Jamen, det virker da til, at klubben har tiltro til at spille, der stadig er. Ellers havde vi nok fået noget andet at vide, tænker jeg. Nej, jeg tror også bare, at det er den nye vej, Brøndby vælger at gå, at vi skal have først og fremmest vores egne spillere frem, men også de unge kan få lov til at vise sig frem og udvikle sig, og det synes jeg er fedt. Altså, det er en kæmpe klub at spille i Brøndby, og hvis man kan få lov til at spille i en ung alder,
skal man da også nyde det og tage chancen og arbejde for det. Så det er selvfølgelig cadeau til os spillere, og det er vi glade for. Du har debuteret du for Brøndby i Europa League, gjorde du ikke det? Jo, det gjorde jeg. Ja, synes jeg nok. Jo, det gjorde jeg jo. Og nu skal du ud og repræsentere Brøndby i gruppespil. Ja. Hvordan bliver det? Ja, det bliver fedt. Det er noget, man selvfølgelig har drømt om. Ja, først og fremmest har vi Champions League playoff. Det er jo også en officiel Champions League-kamp, jeg har fået at vide. Så... Der er hymne. Ja, det er det. Så ej, det er utroligt fedt. Altså, det er noget, man drømmer om som helt lille. Du sidder bare, man har siddet og set det som helt lille i TV'et. Så at man kan få muligheden for at spille det selv, det er selvfølgelig en rigtig stor ting. Men det er vel også noget, som gør, at I ved også i truppen, at der bliver brug for jer alle sammen. Hmm. Der bliver mange kampe. Ja, 100%. Jeg hørte noget om, vi havde 27-28 kampe ind til vinter, så det er nærmest 3 kampe hver uge. Ikke? Så der bliver brug for alle, og vi alle skal bare støtte hinanden og være der for hinanden. Og ja, give god energi, og så skal vi bare ud og præstere som et hold. Kan I bruge mesterskab som et rygstød frem mod den nye sæson? Ja, sagtens. Det er kæmpe selvtillidsboost, og det er også der skal forsvare mesterskabet, kan man sige. Men vi skal ud og nyde også, at vi er danske mestre, og selvfølgelig bruge den selvtillid, vi har fået, og så bare spille vores fodbold og gøre det, vi er gode til. Og hvem synes du, vi skal holde øje med fra jeres hold i den kommende sæson? Godt spørgsmål. Jeg ved godt, vi skal holde øje med Mark Søe, ikke? Han giver sig selv. Ja, men der er jo de profiler, som allerede er der jo, men hvis man skal holde øje med nogen nye, så kan det jo vel godt være mig eller Anis, kunne det godt ligne. Altså, det kunne godt ligne, at vi måske fik en større rolle og mere spilletid. Fordi vi spillede jo ikke så meget sidste år, eller ikke fast i hvert fald. Så det, hvis man skulle nævne nogen, kunne det vel godt være os, fordi de andre er mere eller mindre spillet fast. Ja. Ja. Og hvad vil det betyde for dig, hvis du... Nu sagde du, at du havde en lidt svær sæson sidste år, men du vil så gerne bryde igennem for Brøndby. Altså, vi har set, du kan være en profil i Superligaen, men også være en profil for Brøndby. Hvad vil det betyde? Det betyder meget selvfølgelig. Det er klart, det er noget andet herude. Større pres. 15-30.000 tilskuere til hver kamp. Det er noget helt andet at skulle spille foran så mange mennesker, og det pres, der er. Så det er klart, det er noget, man skal vokse med og selvfølgelig nyde også. Og det bliver sjovt. Det bliver det. Og I skal starte op i Aarhus. Mm. Du skylder et mål derop. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Men hvad vil jeg bare lave den på søndag, så er alt glemt? Det er planen. Det håber jeg også på. Det vil jeg prøve på i hvert fald. Så. Fedt. Tak for det, Risa. Også lidt. Og så er det 9 hurtigt. 9 hurtigt.